My heart and sword, always for How Demacia. about a drink? Ready to set the world on Hvad fuck er scoren i? Hvad det hedder... Crycore. Jeg ved ikke, hvad man siger det. Så har vi en kat. this battle. Tactical decision, Summoner. A demonstration of Time for a Trudis. So much To the arena. trust nothing but your Captain strength. Timo. This battle. Han døde. Then if the tables were Let's go. only you can hear it. Rest is for Only the spine. Indeed. Let the storm follow. Tactical decision, Summoner. Unseen blade. Og jeg skal spille sæt, når du spiller Cillian, mand. The unseen blade is the deadliest. Forventer du, jeg udtiger dig hver gang, eller hvad? Nej, så kan du spille dem op eller slå dem nærmere i det mindste. Så det var Jeg fint har nok. tænkt mig at udtige dig alligevel, men... Ja. Jeg kan ikke ham. Jeg synes hans projekt skal det. Jeg synes godt lide det har en det har noget mere ved skygge. For det første skal det er jo bare sådan, det er kun skygge. Det er jo ikke, eller det var kun farven, det er jo ikke noget ved skyggen at gøre. Men 2 klinger på skyggen. 3 der er bare badass. Jeg kan også slet ikke, hvad siger du? Hvad? Hvad sagde du? Alt muligt ligegyldigt. Det var meget, jeg kørte efter. Ja. Ej, jeg ved, hvem jeg skulle prøve at spille, man. Hvad? Jeg ved, hvem jeg skulle prøve at spille. Hvem skal du prøve at spille? Anivia. Jeg vil gerne lære at spille med flere AP Champs, der ikke spiller særlig mange. Når jeg spiller AP Champs, er det altid Vladimir eller sådan. Vil du ikke kunne lide Nej, jeg var Anivia. Ikke lide Ja. Oh my god, det er Darius der kommer til at have mig, tror jeg. Det er match. Bare på ham konstant. Så skal jeg bare have. Men jeg synes faktisk, det er dårligt lavet. Et slow, det gør de dash kortere også, det synes jeg faktisk er virkelig dårligt. Du ved, Aris ulti for eksempel, hendes dash fremad, du ved, det er bare kortere. What? Ja, vidste du ikke det? Nej. Nå. Men det er det. Også sådan et hop som Kalista, som ikke burde være det, du ved, det er heller ikke. Eller det er også, du ved, det burde heller ikke hendes passiv, du ved. Der er virkelig mange, der har den der med, at hvis der er du slået, så laver du ikke lige langt. Det er det samme med Tristanas hop, så det her ikke lige langt. Men for var det for en champ, jeg spillede, da det var, det skete for mig, man kan ikke huske det. Mens der har de kun et knock-up til Yasuo. Men du 2. Så selv og Syndra. Hvad med dig så se? Nå ja, det havde de ikke været. Ja, okay, det var det første ting på. Ja, det er faktisk, jeg tænkte på det var Syndras, fordi folk ikke tænker over den. Det er sådan en lille knockback, jo. Den er fucking irriterende. Den kan skubbe til dig, og den kan stunne dig. Ja. Den er fucking belastende. Der er fucking broken mod sådan en som Zed, for eksempel. Hvis du ultier ind, så hun bare snakker dig væk, så mister du næsten alt din damage. Men bare roligt, jeg skal nok gøre ham Darius et mad sheep. Jeg synes det er fedt sådan nogen som Cinch, som der har en ability, som der kan kaste champions over væg. Det synes jeg er fedt. Det er derfor, jeg elsker Alice, der er i junglen, så man kan gå ind og invade, og så bare smide dem over væggen, du ved, med døjle, og så bare smite lortet. Jeg synes det er fucking godt. Og nu skal jeg spille bedre end sidste gang, for sidste gang der gik det ikke så godt. Skal jeg starte med standard igen? Ja, lige så godt. Der var det, der kan brutalize. Gør det. Jeg synes ikke, du får noget ud af det der attack speed item early alligevel. Skal jeg gå trigger bombe for shove, eller skal jeg gå ind?
Prøv at se, hvor langt jeg kan flytte min skygge. Så langt kan jeg bruge den her. Altså okay, derfra til der. Det er jo langt, jeg kan kaste mine bomber. Så er den brækker sig, hvad er det sådan noget? Det er faktisk længere, end den viser på skærmen, at jeg kan kaste den. Fingrene nok. Yes. Der. Du har gjort det for tidligst. Jeg kan bare gøre sådan her. Men music. Jeg synes fedt med Dine bare med så stille som gør sådan her. Åh, fucking mis specific! Hvad er det for noget? Jeg tager den halvdelen hurtigere end andre. Så lad os lige fuck ham op. Det er lidt hurtigt level op. Så lidt under os. LOL! Fuck ocean! Oh my god. Så er hun Sunfire, mand! Eller så er hun Baby Sun, find noget. Den der bøssesten der, du dør. Ja, jeg får sådan noget lov til det. Du overlever ikke skidt. Correct. Men jeg har ikke set den her Baby Sunfire, jeg fuck er den hedder den sjovt. Hvad tænker du på? Den er, ja, den hedder Bam Cinder. Barmis? Ja, Cinder der. Nå. Ja. Baby, fucking bitch. Hvordan taber vi toppen? Hvad spiller de mod? Lord. Jeg tror, jeg er godt bedre. Kæft, hvor elendigt. Nå, jeg ved ikke om jeg har levet 6 nu. Så du ved da også. Det er han ikke. Så der hvor du bare skal smadre ham. Han skal være sød. Slip. Så rammer jeg ikke. Så mit energy, det plejer jeg ikke så godt til at holde af med. Nej, det synes jeg også noget af det sværeste på en sæt. Ja, man har bare lyst til at spære med alle sine abilities, men ja. Remember the fucking energy level. Nå, det var ikke engang den rigtige at ramme. Fuck lav. Der er ikke nok til ud til. Nu har jeg. Kør. Stop. En gang. Lige derhen. Det er slow der, ikke? Fuck bladet. Holy crap. Har du egentlig set Johnny English? Nej, tror jeg ikke. Jeg er ikke så god. Der er sådan en Mr. Bean. Jeg er ikke så god til de der navne i film. Det er film, der hedder det. Jamen, altså filmnavn kan jeg ikke. Det er virkelig bare... Du kan godt have ham sådan spiller Mr. Bean, som der er med i den. Ja. Han er hemmelig agent og sådan noget, og så har han social comedy shit. Den tror jeg har set. Der er 2 af dem. Der er Johnny English, og så er der Johnny English Reborn. Ja. Slow bitch. Jeg skal bare lige vente 20 minutter, så har jeg ulti. Get. Oh my fucking god. Jeg har ulti 16.
my god, så ud. Oh my god, så det jeg hopper derover, jeg hopper herover, jeg hopper. Autotech, et til. Flash. Nej. Nej. No. Nå, hvis ikke hun har barrier, den lille kost, man. Det vidste jeg heller ikke. Hvad? Det vidste jeg heller ikke. Okay. Jeg ved bare, hende der syndrom med guard skelettet. Hvor er det lige numsen? Eller hvad? Jeg synes hun døde. Jeg følte godt gå på hende til. Ja. Syndre? Var det lige Leonas E det der? Det var Leonas E. Hun døde. Hvor flabe det der, mand. Hvor er de flabet, mand? Og der er træer ned, Nå, det synes du alligevel, der var. Okay, han har købt static shit, men det her. Det er ikke mærke til. Fuck, man. Du skal også lade være med at tage det, når jeg står og tager det, Lukas, når du ser, der er 2 andre, ja. Sorry. Og så kan vi jo ikke tage sådan, jo. Nu stopper vi jo bare hinanden, eller så stopper de 2 på en gang, der er... Han døde. Han døde ikke, mand. Oh my god. Han har hans barrier. Okay, jeg troede, han har barrier, sådan han ikke døde. Wow. Ej, fucking lidt Leona lyd, mand. What, hun er her også? Jeg kan ikke engang one-on-one Leona, mand. Og ulti kan du jo godt. Jeg har ikke ulti. Okay, minion. Den minion synes bare simpelthen, det bare skulle jogge lige igennem mig. Tænk bare, når jeg gør min far stolt, og så dør. Du stunner, mand. Box. Hvorfor får det altid andet? Ja. Jeg har ulti den her gang, og jeg er snart brugt på dig. Sidst gang der hoppede jeg rundt, er der synes, mand. Hvordan døde I seriøst mod det der, mand? I skal bare fokusere et target med hver sit target. What the fuck? Jeg fokuserer i SU. Like, what the fuck? Og udtid så også alt for tidligt til gengæld, man. Nej, okay. Det er ikke så meget hjælp, du tager det. Jamen, jeg godt. Han har tænkt sig at dunk på ham på det.
bitch. Fedt nok. Du er også veldig stærkere. Den er ultim. Meget kun er inde på min ultim, men der er ikke en skid skuld med det min ultim. Jeg har brug for at gå tilbage og bygge for. Hvad er Darius? Det dræbte vi ham ikke lige før. Hvorfor er jeg ikke over til det? Eller han prøvede at ulti mig. Oh my god, hvor flabet der. Let. Totalt assassin style. Fuck love this shit. Så det bare. Ja, hun unstoppable. Det skulle klart mig. Så tango nær, mand. Fucking muligt stå hjemme. Jeg kan ikke skide om der. Bare på min village. Må jeg også sådan der usætte der, ikke? Det er helt for jeg ret meget. Jeg er ultim 20. Wow, der ramte. Oh my god, let get fucked. Oh, okay. What? Så det lidt, den er streg i luften. Pablo! Hvorfor lidt er det sådan en joke eller sådan noget? Men jeg skader 420. Det gjorde jeg sidste game. Når jeg har passiv og sådan noget. Det er jeg bange for. Jeg er sgu ikke bange for det, hun er. Bare noget. Det er nogle af laser tank, ja. Nej, nu outplayede jeg han også lidt smule. Jeg siger godt, det er okay det game, man. I forhold til det andet game der. Jeg ved ikke, om shit på outplay. Du dør ikke vel? Okay, du dør. Nu er de også mange nækker sådan noget, mand. Ja. De er alle sammen har noget, ja. LOL! Den havde ikke ulti. Hvorfor æder han Darius? Hvorfor nice egentlig? Han, så nu han. Sat. Som kendt og så han bare med fucking 5 millioner liv, ikke? Wow, så ramte den en bombe fra, ikke? Så har det været mig, ja. Ja. Jeg var klar over at sætte en counter til dig. Eller jeg sådan Søgte hvordan lige rækker ham, hvor han mistede sit rock. Der er sådan et par tank eller shit eller noget. What the fuck, han løb stærkt der. Det er shit, det er oh, fucking nice ulti. Klam det der, bare klam det der, bare klam det der. Det er bare klam det der. Fuck det der.
op. Godt. Har du ikke en 4? Jo. Nå, du bruger den bare aldrig, synes jeg. What? Jeg har en. Ja, det er 5. Og der var ikke engang Blade i nummer. What the... Det er ultis der. jeg fik så også dræbt ham på mit, så det kan jeg. Nå, ja. Så der, jeg har været 48 sekunder skulder på mit ulti. Og jeg har ikke engang... Jeg har 36. Jeg bliver næsten nødt til at gå tilbage til Blade. Fuck, det er stærkt. Kom jo. Jeg dør endda, eller? Jeg har ulti. Ja, jeg har ikke ulti. Fuck, jeg kan ikke se dem! Les, så gik du væk! Jeg regner med, at du ville stå i kanten, der så kunne se, og så kan jeg ikke se dem, så dør jeg. Det er det, du siger. Det er ikke... Fuck. Fuck, man. Det er bare gæt, det der. What? Og så dør jeg døde synes Blades. Nej, jeg døde ikke Night-ticket. Oh. Har vi virkelig fået så lammehug deroppe, eller hvad sker der? Hvor sådan går det? Vi kan tage op til en loner. Jeg skal ind og have den buff, der er også lidt af mig. Vi taber sgu ikke at snakke om, man. Vi rundbarberer hende bare for sindssygt. Og du sagde på det seneste åbne, mand. Ja, det var 1 ved 2, det der. Hvad? Seriøst? Det var 1 ved 2. Jeg så på den ene. Ari var der også, det var den første, den andre. Bitch. Fuck nu af, mand. Fører han bare ud på der. Uh-oh. Nå, jeg divede dem, sorry. Fuck, det er klamt at se på det her. Fuck, hvor er det klamt det der, men jeg kunne fucking overleve, mand. Og du får ikke blød. Fuck, hvor nice. Fuck, det var dårligt spil af mig. Fuck. Fjord der. Hvor er det klamt, Fjord fik alle 4 af. Nice. Du dør stadig. Fjord fik alle 4 slag af. Det har vi gjort næsten 2 gange nu på vej. Nej, okay. Hvad er der nu for dig her?
What? Den ramte ikke engang, den der. Rammer dem. Let. Ripperonis. Det er bare gay, at den lige rammer på fucking ender for shit. Bare gay. Fucking gay. Jeg er ikke defend begge dele. Nej, jeg må trykke på den nu. Jeg er på vej opad. Kom her, din bitch! Og så din bitch. Han er ikke ud. Dræb mig nemlig. Og så bliver jeg spist. Mod. Det er klamt, det der. Fuck, jeg havde dig, Jusman. Trist. Jeg havde dig. Men han er jo tank, jo. Altså, du har ikke noget last whisper endnu, jo. Rolig. Du klarer dig en rape eller sådan der. Jeg har alt andet, mand. Vi var ikke noget live nu. Nej, det er også derfor, hun er død 19 gange, så jeg vil sige 18. Hold nu kæft, hun er død så mange gange. Sygt. Jeg var lige ved ulti, men jeg er bange på hende bitch. Jeg sovner dem bare med bomber, ikke? Ja. Fucking dive striker. Kom Arian. Yes, du. Jeg kommer nedad. Så misser jeg, man. Oh my god, okay. Og så flyver jeg bare lyn helt blankt, man. What? God, man. What? Oh my god. Wow, den er fucking Leona, jo. Hun er witchin. Det så jeg godt, det der. Shh. Så jeg ikke noget af det. Tabt. Nej, de tabte. What? De taber. What? Har vi alle 5? Vi har vundet 3 ud af 3 led. Nej, vi har tabt en. Tabte vi en? Mm. Vi tabte en, det var rigtigt. Den der var recall. Jeg har lige tabt lige før, ja. Med mit andet første Cillian game, der tabte jeg. Jamen, det var også på grund af, at de var fucking... Vi kunne lige så godt have tabt det her game også, man. Fuck snakker du om, mand? Så du mange gange, vi raidede Yasuda. Ja, men Leona var kraften. Ja, Leona dive, det var ikke klammer. Du bare virkelig gerne høre en bestemt sang. Med Spotify Premium kan du også spille en sang lige når du vil. Selv på mobilen. Unhaber på mig, faktisk. Lyt on demand med Spotify Premium. Det var det, der skrev det der.